Så skal de være bedre i det, som Juhlmann sagde. Det første pres, det skal være mere effektivt. Tilfældig mulighed. Cornelius får det her, og det er afgørelsen måske. Er det mesterskabsmålet? Hvis det er, så er det vel helt i orden, at det er Superligaens topscorer, der får en chance og udnytter den så koldblodigt. En tilfældighed. Men det er ikke tilfældigt, når man ligger nummer 1 og lige nu fører med 10 point. Lad os se en gang, ved Tukele lægger den tilbage. Der på en tackling. Okora, der prøver på at clear den. Det vil sige, der kan bestemt ikke være offside. Og så den præcision. Lad os lige se den igen her. Langsom gengivelse. Der. En rigtig angriber inderside. Knastørt. Der var talt i forvejen meget om, at duellen mellem Okora og Cornelius kunne blive afgørende for den her kamp.